Rasmus Ingemann, du starter inden her på Brøndby Stadion. Hvordan var det at starte inden dag? Kæmpe fornøjelse, Andreas. Det var nok den største oplevelse, jeg har haft sådan i min fodboldkarriere sådan på en dag. Så helt vildt fedt. Hvordan ser du Mads Jessens mål her det 40. minut? Super godt lagt ind. Altså han, der, Vilo, tror jeg, rammer bolden ind i feltet, og så ryger den på overliggeren, og så tager Jessen den til sig, og så tager han faktisk et træk tilbage i banen, og så kommer jeg faktisk stormet og tænker, at nu kan han lægge den til mig. Så vælger han så at sparke den ind, det var så okay. Hvordan synes du, at det var at se alle de Hobro-fans, der var her? Ja, det er vildt. Det er dybt rørt over, at der er så mange mennesker, der gider at tage herover og se os spille fodbold. Det er helt vildt fedt. Yes.